Det er mig en kæmpe stor ære og glæde at blive velkommen her til Havets Dag, her i Ebeltoft, her i Syddjurs Kommune. Livet i havet, det er i centrum her i dag, og under den knitrende overflade, der er der fisk og skaldyr, og de er under pres. De har brug for vores hjælp. Hej, vi står her ved Ebeltoft og er ved at snakke en hel masse om havet, og hvorfor det er så vigtigt at både forelske sig i det, men også at beskytte det. Og det er i forbindelse med havsamarbejdet, som er 7 kommuner, samt Danmarks Naturfredningsforening og Landsforeningen Levende Hav, der har Kutter Anton med her. Så vi står mange forskellige og bidrager til det. Det her det er jo fra havhaven, hvor vi opdrætter, eller rettere sagt, det er et naturligt påslag af blåmuslinger. Og så sætter vi ud i sådan nogle strømper her, hvor de er små, og så kravler de ud på ydersiden og vokser til spisestørrelse. Nej, der er ikke nogen på her. Det er fuldstændig tæt. Hvorfor kommer de sådan? Er det forurening, der gør, at de kommer? Nej, de er jo i vandet altid søgt. Jeg tror, det er fordi, vandet har været ret meget varmt i år. Ja. Det gør, der er så varmt vand, det gør. Der er smagsprøver. Ja, 3 stykker vi har. På hvad? Det er muslinger, grillet i egen saft. De er lige siddet og hapse. Det Ja. er man kan bestille en person. dejligt for dig, at det er ham, der laver mad. Nej, men han vil ikke lide dem. Nu står jeg altså med nogen her, jeg skal prøve at smage det. Ja, jamen, jeg hedder Esben Lund, og jeg har stiftet den her forening Calypso, hvor vi elektrificerer et 8-tons fiskefartøj, der er pillet ud af fiskeriet ned i Gedser. Og det vil vi bruge til at pege på nogle nye retninger i indre farvand. Og vi vil demonstrere, at man kan fiske og producere uden at udlede CO2 eller andet affald. Jeg har en baggrund, hvor jeg har udviklet kvalitetssikringen til det her nye nationale mærke, Naturskånsomt fanget fisk. Der er en masse regler hægtet op på det mærke. Fartøjsstørrelser og fangstlængder af rejser og det ene og det andet. Vi har så taget det med det her projekt et skridt videre, fordi vi ønsker at gøre det uden at udlede CO2 eller affald. Og diverse krydderurter. Og så er det rostekål og spidskål. Ja, Og hvad? Nej, det Dronen har nogle små propeller, og når den bevæger den nede ved bunden, så bliver det hele sort. Nå, ja. Så det er, nu har vi ikke taget bundprøver herindefra, men I kan se, den bundprøve, den er taget ud fra 6 meters dybde. Det er virkelig fantastisk at se de mange foreninger, erhvervsdrivende og ildsjæle, der er med til at bakke op omkring det her. Alle sætter i fokus på tilstanden i havet, på havets frugter og på et bedre havmiljø. Det er tydeligt at mærke, at her i Ebeltoft er der rigtig mange ildsjæle, som brænder for havet og brænder for det lokale foreningsliv. Det er også noget, jeg kan mærke, der er vigtigt i mit arbejde som havmiljøkoordinator for de 7 kommuner. Jeg skal jo prøve at binde trådene sammen, både erhvervsmæssigt, politisk og i forhold til borgerne. Så det er jo en stor pakke, kan man sige, at skulle samle i en komprimeret form. Sammen kan vi nå meget længere, end hvis vi kun har én kasse. Så tak fordi I lyttede med.